Godt. Goddag og velkommen til den her session, som vi har valgt at kalde Fagre Nye Nutid. Og den handler om brint. Og vi har valgt at tale om brint i dag, fordi vi ofte oplever, at når folk kommer og taler til os om brint, jamen så siger de, jamen det er altså meget fint, men det er jo noget, der ligger en 20-30 år ude i fremtiden. Så derfor så tænkte jeg, at det kunne være interessant at prøve at tale med nogle af dem, der ved allermest om brint, om det her emne, for ligesom at belyse, at det her er faktisk ikke noget, som ligger særlig langt ude i fremtiden. Jeg hedder Stina Sovata, og jeg er chef for Europakommissionens kontor her i København. Og med mig har jeg i dag fået lov til at få Theis Lausen, som er direktør for brintbranchen, og Liselotte Lyk, som er general manager i Ørsted, og som derfor arbejder med rent faktisk, hvordan man kan få brint til at blive en god forretning. Det vi vil prøve at gøre i løbet af den næste halve time, det er, at jeg vil lige prøve at sætte den europæiske ramme for at vise, at Europakommissionen arbejder meget seriøst og konkret med de her spørgsmål og har nogle meget konkrete målsætninger for de næste 4, 10, 30 år på det her område. Så vil Theis sige noget om, hvordan man arbejder med det her i Danmark. Og til sidst så er det, at vi alle sammen vender os til Liselotte og spørger, når, hvordan er det så, at vi rent faktisk kan få det her ud i virkeligheden? Er der overhovedet en business case for brint i Danmark? Er der overhovedet et grundlag for at sige, at det her det er noget, som ikke er fremtidsmusik, men som finder sted lige om et øjeblik? Jeg vil selv lige starte med, og jeg håber, at det her virker, det gør det, og sige, at det her er en del af brintspørgsmålet, er en del af den grønne pagt, som Europakommissionen har som sin ledetråd, sin ledestjerne i de næste 5 år under ledelse af Ursula von der Leyen. Og brint spiller en lille, men væsentlig rolle i det her arbejde. Fordi, sådan som det er i dag, så er energisystemerne meget relateret til, at der går strøm til huse, og der er så andre typer af brændstof, der går til noget andet. Det, som vi gerne vil frem til, det er et energisystem, som er langt mere integreret, og hvor vi kan bruge strømmen til mange forskellige ting. Derfor også overskriften strøm til noget, det som man på engelsk kalder power to X. Hvis vi ser på, hvilken rolle brint så spiller, jamen, så er den en del af den her sidste, det sidste led i Power to X. Fordi en ting er, at man fremstiller mere strøm, at man gør energisystemet mere integreret, men vi har nogle sektorer, som er meget vanskelige at nå og afkarbonisere i den nærmeste fremtid, hvis ikke vi bruger brint. For hele humlen er selvfølgelig, at vi skal være et klimaneutralt kontinent i 2050. Og hvis vi skal nå det, jamen, så skulle vi gerne nå en CO2-reduktion på mindst 55% i 2030. Og derfor så har vi travlt nu allerede med at prøve at finde løsninger på, hvordan vi får for eksempel lastbiltrafik eller flytrafik eller skibstrafik til at blive langt mindre CO2-tung. Den brintstrategi, der blev lagt frem i sommer af Europakommissionen, som også er blevet nævnt flere gange af kommissionens formand, jamen den stiller nogle ret ambitiøse mål op, at allerede i 2024 skal vi have 6 gigawatt elektrolysekapacitet for brint i Europa, og hvordan vi så videre både i 2030 og 2050 skal være i stand til at fremstille og bruge brint på en måde, som både er bæredygtig og som respekterer det indre marked og den energiunion, som vi har været ved at bygge op. Jeg kunne tale længe om, hvorfor brint og den selvforsyning, vi vil være i stand til at få med det her, er godt. Det er godt fra et grønt synspunkt, det er godt fra et sikkerhedssynspunkt, det er godt fra et forureningssynspunkt. Der er en masse ting, som gør, at brint rent faktisk kan være en meget, meget vigtig brik i at få det her puslespil til at komme op og køre. Derfor lancerede vi også den 8. juli Brintalliancen, hvor Danmark har meldt sig ind her for nylig, for at se på, hvordan kan man sikre sig, at der rent faktisk er et marked for brint. Sikre sig, at vi ikke kommer til at lave lovgivning, som har som uhensigtsmæssig konsekvens, at det bliver svært at bruge brinten i Europa, og sikre sig, at vi rent faktisk får en brint, som er bæredygtig,
og som vi får brugt til at lave noget fornuftigt med. For potentialet er meget, meget stort. Potentialet er kæmpestort, og det er særligt stort i transportsektoren, men det er også stort i mange andre sektorer. Det er stort, fordi brint også kan bruges som en slags flydende batteri. Det vil sige, at man kan tage vindstrømmen, fremstille brint, bruge den til noget andet senere. Og det er også godt at bruge som råstof i mange måder, i mange produktionskæder. Og det vil sige, at brint kan bruges til virkelig mange forskellige ting. Men størst er potentialet selvfølgelig lige i øjeblikket i de sektorer, som ellers kan være svære at gøre CO2-neutrale, nemlig den tunge trafik, flytrafikken og skibstrafikken. Og med det, så vil jeg overlade den her til Teist, som vil fortælle lidt mere om, hvordan vi i Danmark arbejder med de her spørgsmål. Tusind tak for det, Stina. Så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan... Hov, nej, der sker et eller andet der. Det ligner ikke, jeg skal spille det. Men tak for det, og tak for invitationen til at være med her i dag, og for at I, både for jammer at være med, men også for at I har valgt at sætte brint og alle de mange fantastiske ting, brint kan bruges til på dagsordenen. Nu kigger vi lige her, der kom min slides, og så alt godt. Og det vil jeg ved. Jeg hedder som sagt Teist Larsen Jensen, og har fornøjelsen af at være direktør i brintbranchen, der lidt som navnet antyder, samler den danske brintindustri, og forskellige andre aktører, som prøver at fremme brint. Der vil også gerne, lige inden jeg sådan går i gang med den mere formelle del, sige, at vi sætter meget, meget pris på også de meget ambitiøse målsætninger og det store arbejde, som kommissionen har sat i gang her. Jeg tror, det er noget, som når vi kigger tilbage om en 5, 10, 15 år, vi kunne se, at det var en af de der markeringspunkter, der både sådan, når vi snakker vækst og beskæftigelse, men også når vi snakker den europæiske grønne omstilling, kommer til at stå som sådan et afgørende øjeblik. Så nå, og hvorfor så det? Det er i virkeligheden en fin bro over til slidesene her. Og i virkeligheden, så det handler om, er jo... Så ja, er det som, hvad hedder det, som Stine også sagde lige før, brint kan bruges til rigtig mange forskellige ting. I virkeligheden visualisering her på sliden er noget af det, du prøvede at sige før. Men at vi kan, altså brint kommer, er jo grundlæggende en måde at lære og vedvarende energi på. Altså enten vind eller sol producerer vedvarende energi, så kan vi lave den til brint, og så kan vi gemme den, bruge den til lang tid, vi nu vil have den, og enten føre den op i den ene vej her, og så i virkeligheden lave den tilbage til strøm igen, enten i en bil, eller en lastbil, eller en færge for den sags skyld. Altså i virkeligheden, vi laver strøm og vand til brint, og brinten bliver så til strøm og vand igen tilbage i et køretøj. Så vi får simpelthen VE-strøm, eller vedvarende strøm, i gasform, som vi kan bruge, når vi har lyst til det. Men vi kan også gøre noget andet. Vi kan nemlig blande den enten med CO2 eller med kvælstof og forskellige ting og sager, og lave andre flydende brændsler, metanol, ammoniak, i sidste ende syntetisk diesel eller flybrændstof, som vi så kan bruge i virkeligheden på samme måde, som vi bruger de fossile brændstoffer, vi har i dag. Så det er simpelthen en måde at trække vedvarende energi ind i alle andre dele af energisystemet med nogle af de samme... Nogle af de samme energibærere, energitransportformer, eller hvad man nu skal kalde det, som vi kender fra energisystemet i dag. Og det er jo, igen, det er den grønne omstilling, der er målet også af de svære sektorer, helt op til containerskibe og flyvemaskiner i sidste ende. Så det er visionen. Og derfor bliver brint også lidt energipolitikkens svejserkniv i virkeligheden, ikke? Fordi vi kan bruge den til, det er en fremragende byggesten, vi kan bruge den rigtig mange steder. Jamen altså, skal vi have en bus til at køre, så kan vi folde et værktøj ud af kniven, i det her tilfælde brinten. Skal vi have et fly til at flyve, jamen så er vi nødt til at tage en anden del frem af kniven og blande det sammen, formentlig med noget CO2, og behandle brinten, raffinere det og få noget ud, der ligner det flybrændstof, vi har i dag, men som ikke er hævet op af jorden, men som er skabt af en kemisk proces med udgangspunkt i noget. Ja, det er ligesom, det er den, alt derimellem, der har vi så forskellige håndtag. Vi kan også lave gødning på den her måde. Det er jo ikke sådan noget, vi tænker over som en del af den grønne omstilling til hverdag, men gødning er for eksempel også en kæmpe kilde til CO2-udledning. Det kan vi også lave grønt med brint. Så der er mange forskellige, både i sektorer og i form af anvendelsesformer, er der mange forskellige knive, så at sige, vi kan hive op af svejserkniven her og bruge i energisystemet.
Og hvorfor er det så en særlig dansk prioritet? Hvorfor er det en god idé? Jamen, det kan, tænker jeg egentlig, forestiller jeg mig, Liselotte måske komme mere ind på, men det handler jo i høj grad om dem her. Altså, det handler om, at vi har et kæmpestort VI-potentiale. Og det, der kan man sige, det er i Danmark, særligt i dag, er det måske lidt svært at forestille sig, det kan materialisere sig med sol, men man kan godt mærke, at man går udenfor, at der kan ske noget med vinden i hvert fald. Så der er meget store muligheder på vindområdet, og så kan man sige, at det er jo fint, der kan vi producere en masse strøm, som nu lyser op omkring os, så vi bruger elnettet til alt det, vi kender, og vi skal også have flere batteridrevne løsninger og ting og sager. Men der er også behov for både, som vi snakkede om før, at kunne lære den her strøm, men grundlæggende også for at kunne trække meget, meget mere ud, og vi kan og dermed kunne udnytte meget mere, end vi kan gennem det traditionelle elforbrug. Og der kan man sige, at det er jo sådan set egentlig, der er en smuk symbolik i på mange områder, at vi nu siden hvad, slutningen af 70'erne, start 80'erne, har produceret olie og gas i Nordsøen. Eksporteret en del af det også igennem årene. Og nu kan vi trække energi ud på en anden måde. Ikke energi, som kommer fra undergrunden, men tværtimod en energi, som kommer fra luften i virkeligheden, og som vi så kan tage tilbage på land, som brint, som metanol, som ammoniak, hvad det nu måtte være, og enten bruge selv, eller eksportere til andre dele, hvor man ikke har de samme store VE-ressourcer, som vi har. Og det er noget af det, synes jeg, lidt undervurderet potentiale, der måske også er i den her debat, eller debat, men når vi snakker om brint, at det er også simpelthen en måde at øge anvendelsesmulighederne for den vedvarende energi, og dermed også gøre det lettere, og gør det også ved værdien af den vedvarende energi, og dermed gøre det lettere at producere vedvarende energi i meget, meget store mængder, for vi skal heller ikke undervurdere, hvis vi vil nå målene både på nationalt og europæisk plan i 2030 og 2050, jamen så er det massive energimængder, vi skal skifte ud. Så det er synes jeg, en af de sådan også i mit daglige arbejde en meget inspirerende, men også sådan næsten lidt sådan, når man bliver lidt til tider, uden det skal lyde for rørstrømt, men lidt overvældende perspektiver i virkeligheden, ikke? Altså at det er så stor en transformation, som vi i virkeligheden er i stand til at gøre her. Altså man skal jo huske på, at hvis ikke det var fordi, at de fossile brændsler jo har den meget store ulempe, at de ligesom ødelægger klimaet, jamen så er de sådan som energibærer, at de jo fantastiske. Altså der er virkelig meget energi i en liter diesel eller en liter olie, og det er alt den energi, vi skal skifte virkeligheden at få, og det kan vi så gøre på den her måde. Det er jo egentlig et synes jeg, lige nærmest barnligt begejstret, ikke? Men sådan et helt fantastisk perspektiv til, at vi kan flytte det her over og apropos skabe noget green impact ved den her vej. Og det betyder så, at det vi så skal nu er, at dels skal vi jo gøre det, som kommissionen også har foreslået. Vi skal sætte nogle målsætninger op for, hvor meget skal vi producere, have nogle mål for, hvor meget elektrolysekapacitet, altså hvor meget brintproduktionskapacitet skal vi have installeret. Jeg synes, det er nogle flotte ambitiøse mål, særligt det i 2024, som kommissionen har opsat. Men vi skal også have en strategi for, jamen, hvordan får vi så det her X, hvad end det er brint, eller i en af de andre anvendelsesformer, hvordan får vi det anvendt? Og det kunne, nu er der ikke nogen plante her, eller traktor i form af noget gødning, men ellers så er det, så handler det i hvert fald altså, i høj grad om at få det ind i transportsektoren. Og igen, der hvor man har et TGV-tog, eller for den sags skyld, et IC5-tog bliver det vel så, som kan køre på en eller anden overhead line, jamen så skal man ikke, hvis direkte elektrificering giver mening, så skal man endelig gøre det. Men der er en masse steder, som vi var inde på før, hvor det ikke giver mening, og det skal vi sådan set både på dansk og på europæisk plan have en strategi for, hvordan vi får lavet om på. For det er eller for implementeret de her nye brændsler. For det er klart, det er jo, derfor jeg var bare lidt begejstret, det lød så let og sådan noget, ikke? Men der er også en række udfordringer herunder, ligesom at få skabt trækket, få skiftet hele den infrastruktur, vi over 100 år har bygget op til fossil energi, den måde, vi fungerer på og sådan noget, skal få skiftet den over, så det kan køre på en anden måde, andre tankenheder, andre distributionssystemer osv. Og derfor skal vi også, det er ikke kun et spørgsmål om, vi skal producere, det er klart, det er det første skridt, det er en forudsætning, både når vi snakker den vedvarende strøm, men også konvertering til brint. Men så skal vi også i mål med en strategi for, hvordan vi vil bruge X'et. Og det har vi så er perspektiverne til gengæld også store, og vi har, nu glemte jeg at tage en med herop på scenen, så man forestiller sig den, men vi har for nylig udgivet sådan en rapport, vi kalder VE 2.0, som prøver at kigge lidt på, jamen, hvad er perspektiverne egentlig på det her, også på baggrund af nogle af kommissionens tal. Og de er sådan set både når vi snakker den grønne omstilling, når vi snakker om mængden af energi, vi i Danmark ekstra kan komme til at producere, men sådan set også når vi taler arbejdspladser, vækst og eksport. Og jeg tror, vi skal også huske på, hvis vi skal have
sikre og fastholde det folk, den folkelige opbakning til den grønne omstilling, så er det også med at vise, at jamen, altså, det kan godt gå hånd i hånd med en fortsat fornuftig økonomi med beskæftigelse osv. Og der er meget store muligheder, over 50.000 potentielle arbejdspladser frem mod 2030 i det her i Danmark, mulighed for at udnytte 50 til 60 til op mod 70 gigawatt ekstra VE-produktionskapacitet frem mod 2050. Kæmpestort europæisk marked, som kommissionen siger, både på brintteknologi og specifikt på elektrolyse. Meget, meget store muligheder og potentielt en energieksport, der frem mod 2050 kan overstige den værdi, vi havde i gamle dage for Nordsøen. Så meget store danske muligheder i det her også, og der kan gøre en forskel for os økonomisk, for os for klimaet, men faktisk også kan bidrage til omstillingen i resten af Europa. Og så er vi tilbage ved ugens tema, og så har jeg vist både i antal ord og i tid opbrugt alt min tid. Så... Jeg har lige et enkelt spørgsmål endelig til dig, fordi jeg vil godt prøve... Fordi hvis man skal lave, det vil sige, at du skal lave brændstof til fly, så skal du trække CO2'en ud, blande den med brinten, og så putte den i flyet igen. Og den CO2, den skal jo så, det vil så også være noget af det, som man skal arbejde på. Den der CO2 skal trækkes ud et sted fra. Ja. Og hvor skal det være, den skal trækkes det er jo, det kan jo lyde helt bizart, når man sådan i en almen sammenhæng, men CO2 bliver faktisk også en kostbar ressource, vel at mærke den rigtige CO2. Ja. Og det, altså, vi snart vi skal begrænse den, og det er også rigtigt, men ja, altså sådan fornybar CO2 bliver en ressource, vi skal passe på, vi skal samle den op, og så skal vi bruge den til at lave nogle af de her brændsler, for eksempel til fly, de steder, hvor vi ikke har andre alternativer. Mm. Der, hvor vi kan bruge den rene brint, der, hvor vi kan bruge strøm, der kommer ud af en ledning, der, hvor vi kan bruge ammoniak, som har den ulempe, det er giftigt, men har den fordel, at man ikke skal bruge CO2 for at lave det, der skal vi gøre det. Men der, hvor vi så skal bruge, der er så en række andre steder, hvor vi bliver nødt til at have af kemiske årsager for at få energitæthed nok osv., de her brændsler, jamen, der skal de laves med en CO2-kilde. Når så flyet flyver, jamen, så bliver den CO2 jo lukket ud. Så er det vigtigt, der, og den bliver der jo så. Så det er vigtigt, at den så bliver samlet op tidligere i processen fra en bæredygtig kilde. Og det bliver sådan også herud til lytter og seere en lidt langhåret forklaring, men det er i hvert fald, det er fuldstændig ret, det er super vigtigt, at det så ikke er CO2, som i virkeligheden har et fossilt udgangspunkt, fordi så når vi jo ikke hele vejen i mål, der er man nødt til at få skabt et kredsløb, og så i øvrigt selvfølgelig reduceret de steder, hvor vi skal bruge de CO2-holdige... Men det vil sige, det vi snakkede om for 10 år siden, hvor man skulle brænde kul eller gas af, men så opsamle CO2'en og lagre den, det er slet ikke der, vi er nu, at det kan godt være, at vi kan opsamle den, men vi kan faktisk også bruge den til noget. Jeg tror også, vi kommer til måske at bruge CCS, som det specielt hedder, altså lagre CO2, og også måske på sigt for at få negative emissioner og sådan noget. Det tror jeg egentlig også, men vi får i første omgang brug for det, vi så kalder CCU, nemlig at bruge CO2'en til at lave de her nye brændsler, sådan set lige fra metanol og så op til et kunstigt flybrændstofprodukt og hele den kæde, der ligger derimellem. Og det tror jeg er... Det har vi mange medlemmer, der arbejder med, og det er en super vigtig opgave, kombineret med du kan kalde den rene brint, som også har en lang række anvendelsesmuligheder, og som jeg tror, at vi også vil se i en europæisk kontekst, også i stålproduktion og meget andet, vil gå ind og spille en betydelig rolle. Og så som sagt nogle af de der, man kan kalde det en mellemting, men så er der for eksempel ammoniakken, som hvor man kan trække kvælstof ud af luften. Det er forholdsvis let, og det har vi masser af, og det er ikke noget problem. Men så er problemet så, at ammoniakken er lidt giftig, og skal derfor håndteres lidt forsigtigt. Men så der er ingen... Altså, der er udfordringer ved det hele, kan du sige, men det er alt sammen med til at løse en meget større udfordring i sidste ende. Men det er også det, vi skal i gang med omstillingen nu, fordi vi skal runde et par hjørner undervejs. Præcis, og vi har jo som sagt nogle pejlemærker for, hvordan vi skal gøre det i løbet af relativt kort tid. Så Liselotte, vil du ikke fortælle os lidt om, hvordan især, fordi jo. I er jo I er udnævnt til verdens mest bæredygtige virksomhed, og I opviser jo år efter år en fremragende bundlinje på de her spørgsmål, og har markeret jer som store VE-spillere. Så kan du ikke sige noget om, hvordan I som et kæmpestort firma ser, at brint er en del af fremtiden? Fordi det har jeg virkelig glædet mig til at høre noget om, hvordan det rent faktisk ser ud. Det vil jeg meget gerne, og tak for invitationen til at komme her i dag. Det er jo en meget, meget spændende dagsorden, det her med brint. Jeg tror, at det er fair at sige, at der er rigtig mange, der interesserer sig for det her. Og der er en meget hurtig vidensopbygning.
dels på, hvordan kan det her fungere i energisystemet, hvordan skal rammerne se ud, hvordan ser en forretningscase ud osv. Og vi i Ørsted gør jo vores bedste for at følge med i det og være med til at drive dagsordenen også. Så jeg skal forsøge at tage jer lidt med ind i, hvad vi går og tænker på. Mit navn er Liselotte. Jeg er en del af det, der hedder den regulatoriske funktion i Ørsted, og det, vi arbejder med, det er at kigge på, hvordan politiske rammevilkår spiller sammen med vores forretning, basalt set. Så vi dækker jo hele vores forretning. Jeg kan lige sådan, jeg tror den første... Sådan. Den første slide her kan nok tjene til det formål, bare kort at introducere Ørsted. Som de fleste af jer nok ved, så kommer Ørsted jo fra en verden, hvor vi faktisk var en meget stor fossil udleder for ikke så mange år siden. Vores forretning var i høj grad bygget på kraft-varmeværker drevet på kul. Vi har gennem de seneste år været igennem en kæmpe transformation af vores forretning, hvor vores eksisterende forretning på kraft-varmeværker er blevet omstillet til biomasse, og nu i øvrigt er en potentielt rigtig god kilde til det her vedvarende CO2, eller bæredygtige CO2. Men derudover så har vi jo også kommet til at være en meget stor spiller på havvindsområdet. Da jeg startede i Ørsted for 10 år siden, var det lillebror, der sad over i hjørnet, og nogen, som vel det meste af virksomheden opfattede som sådan lidt hippie-typer. Nu er det altså den store forretning i Ørsted, og langt den største storebror i vores forretning. Og det er jo også det grundlag, at vi nu kigger ind i brintdagsordenen, fordi man kan sige, at Ørsted leder jo efter forretningsmuligheder. Vi gør det i det bæredygtige område, så Ørsted er ikke interesseret i at engagere sig i forretning, som ikke har et bæredygtighedsaspekt. Men mere specifikt, så kan man sige, at vi står jo i en situation i dag, hvor vi bygger en masse havvind, og ambitionerne på havvind i Europa og i øvrigt på verdensplan er jo accelereret ganske kraftigt. Og det er jo en kæmpe forretningsmulighed for os. Men det er jo også noget, der giver anledning til at tænke over, jamen, hvordan anvender vi den her havvind på den bedst mulige måde, og hvordan kan vi tabe ind i de yderligere forretningsmuligheder, det giver at have den position, som vi har i dag på havvind. Og i den forbindelse, så er det jo klart, at havvinden producerer en masse strøm. Den strøm skal bruges på den bedst mulige måde. Vi er kommet rigtig langt i forhold til at have vedvarende energi og vedvarende el i vores ledninger. Men for at tage de næste skridt, så er vi nødt til at tænke over, jamen, hvordan er det, at vi sikrer, at hele samfundet kan dekarbonisere. Og det handler jo om også de sektorer, som ikke er eldrevne, traditionelt set. Kan de gøres eldrevne? Ja, det kan en del af dem. Elbilerne for eksempel, det er nok det mest kendte eksempel. Men der er også sektorer, som man ikke rimeligt bare kan lave en direkte elektrificering af. Og her, som er nævnt flere gange, er brint eller power to x, altså et centralt element og vel nok en uundgåelig teknologi til at sikre en fuld dekarbonisering. For en havvindspiller som Ørsted, så sidder vi jo og forsøger at udvikle en masse store havvindsprojekter i det omfang, at vi kan finde en god direkte anvendelse for den el, der kommer ud af det. For eksempel gennem at producere brint og Power-to-X-produkter, så kan det være en rigtig god case at kigge ind i for os. Og derfor så valgte vi for, jeg tror det er 2,5 år siden nu, at starte en innovationsindsats på Power-to-X. I dag er den indsats vokset til en relativt stort gruppe folk, og også en relativt stort portefølje af potentielle projekter. Det er dem, I ser på sliden her. Projekterne og deres placering er jo i høj grad drevet af, hvor vi er til stede allerede, og især også, hvor vi er til stede med havvindsaktiviteter. Det er klart det, der giver bedst mening for os. I dag har vi annonceret Power-to-X-projekter i 4 forskellige lande, Danmark, Tyskland, Holland og UK. Og hvis vi lige tager den danske dagsorden, så vel nok det mest sådan, profilerede projekt, som vi er engageret i, er det her, der hedder Green Fuels for Danmark,
hvor vi sammen med en række partnere har indgået et konsortie med henblik på at udvikle et meget stor skala Power-to-X-projekt. Og det, der er interessant ved det her projekt, udover at det er stort og det er visionært og alt sådan noget, det er vel to aspekter. Det ene aspekt er, at det knytter sig tæt op mod den vision, som Danmark har med at udvikle det, der bliver kaldt for energiøer, altså havvind, som er forbundet til det danske marked, men også et andet marked, men altså basalt set meget stor skala havvind, som skal føres ind i det danske marked. Så det er den ene ting. Den anden ting er, at konsortiet vel nok er relativt unikt på den måde, at vi forsøger at dække hele værdikæden i det her. Så vi har især fokus på aftagssiden, altså det vil sige, hvem er det egentlig, der skal bruge det her brændstof, som bliver produceret. Og i den forbindelse så har vi partnere med, såsom Mærsk og Københavns Lufthavn og SAS osv., så vi repræsenterer både produktionssiden og aftagssiden ind i det her projekt. Og hvorfor er det vigtigt, kan man sige? Jo, det er vigtigt, fordi det her er jo sektorkobling. Mm. Sektorkobling er et rigtig fint ord. Det er noget, som alle rigtig gerne vil, men det er faktisk ikke så nemt, når det kommer til stykket. Og en af de grunde til, at det ikke er nemt, det er, at vi kommer jo alle sammen fra en sektor og har den ekspertise med i bagagen, men vi kender faktisk ikke de andre sektorer særlig godt. Så vi er nødt til at tale sammen, og den måde, man kan tale sammen i et partnerskab, er unægteligt noget stærkere, end hvis man mødes på gaden, om man vil. Så det her, det er vores projektportefølje lige nu. Det er klart, at de projekter, der er længst fremme hos os, er relativt små. Man er nødt til at starte et sted, men vi mener på den anden side, at man relativt hurtigt skal et stykke op i skala for, at det her det er meningsfuldt, både for aftagerne, men også i forhold til at opbygge den infrastruktur, der skal bruges. Vi kigger også meget på CCUS, så det kunne vi sikkert bruge en helt anden session på at snakke om, så det må jeg hellere skynde mig at hoppe hen over. Men for at springe lidt videre, man kan sige, at en ting er, at det her konceptuelt er nødt til at være interessant for et selskab som Ørsted, fordi den politiske ambition er der, fordi der er en stærk sammenhæng med det, som vi laver allerede. Men derfra og så til at finde ud af, hvordan ser en forretningscase ud for Ørsted, der er der jo trods alt stadigvæk et stykke vej. Og det, som vi kigger ind i dag, det er jo først og fremmest at analysere, studere, hvordan ser det ud med konkurrencedygtigheden for bæredygtig brint i forhold til det fossile alternativ. Og hvordan ser det ud i dag? Hvordan ser det ud, når man kigger fremad? Først og fremmest til 2030, men selvfølgelig også derfra. Og det, man hurtigt finder ud af, det er, at hvis vi kigger på situationen, som den er i dag, så er der altså et stykke vej for, at bæredygtig brint er konkurrencedygtigt med det fossile alternativ. Det er der en række grunde til. Først og fremmest, så er der stadig en relativt umoden teknologi og en relativt lille skala. Derudover, og meget afgørende, og noget, som vi jo mener, der virkelig skal arbejdes med, så er det nuværende system, for eksempel omkring tariffer, altså det vil sige de afgifter, man betaler for at bruge elnettet, og bruge el, der kommer fra nettet, til at producere sin brint, en afgørende omkostningsfaktor. Og tarifstrukturen er indrettet på en måde i dag, så der ikke er nogen incitamenter til at placere det her nye forbrug, som faktisk er med til at integrere også den vedvarende energi. Så det er en helt afgørende omkostningsparameter, når man kigger i dag. Hvis vi så forsøger at tage fremtidsbrillerne på og kigge frem til 2030, så mener vi, at der er en klar vej til at gøre vedvarende brint konkurrencedygtigt. Det skal ske gennem at kigge på nogle af de barrierer, der er ved det nuværende system, tarifferne nok værende det mest relevante. I Danmark der kigger man på det her koncept omkring det, som Energinet, den danske systemoperatør, kalder for landing zones eller indfødningszoner. Altså, hvordan kan man sikre, at der er noget forbrug, der placerer sig der, hvor man i land fører havvind? Hvordan kan man sikre incitamenter til det? Det er smart, fordi det sparer en masse integrationsomkostninger i nettet, og det giver samtidig et bedre grundlag for brintproduktion. Så det er primært det, men der skal selvfølgelig også ske noget teknologiudvikling og reduktion i omkostningerne i teknologien. Og der kommer vi jo igen tilbage til noget omkring det regulatoriske og de rammer og de
De støtteordninger, man kan se for sig selv, kan være med til at facilitere en læringskurve, der ser ud på den her måde. En anden ting, der er super vigtig i den her forbindelse, det er ligesom at sige, jamen, hvad er egentlig endemålet her? Mm. Er det brint, eller er det noget andet? Vi har talt lidt om det allerede, men det er bare for at sige, at en ting er, at man kan være konkurrencedygtig på brint, om alt går vel, i 2030. Men der er altså stadigvæk et stykke vej i forhold til de andre X-produkter. Vi er nødt til at huske på, at Power to X, X'et, det er altså ikke bare et H. Det er ikke Power to Brint alene i hvert fald. Og hvis man kigger på Danmark, så må vi bare konstatere, at den danske efterspørgsel på brint vel nok vil fortsætte med at være relativt begrænset. Så vi skal tænke i andre X-produkter, om man vil. Og der kan man se her på sliden, at sådan som det ser ud, også i 2030, der er der altså stadigvæk et ret stort omkostningsgab, som skal lukkes i forhold til at producere flybrændstof og i forhold til at producere skibsbrændstof. Så der er altså der er arbejde både for private aktører i forhold til at bringe omkostningerne ned. Vi har set, det kan lade sig gøre på havvind. Omkostningerne er blevet mere end halveret på meget kort tid. Det kan også ske på det her område, men der er arbejde at gøre. Nu er jeg ved at løbe tør for tid. Nu kommer der sådan en herlig slide med en frygtelig masse ord på. Jeg vil ikke forsøge at sige alle ordene, men egentlig bare sige, at det her det er en rejse, hvor de private aktører er klar. Vi er ambitiøse, vi arbejder intenst med den her dagsorden, og vi arbejder konkret med at projektudvikle helt konkrete projekter, der skal føre konkret produktion og konkret aftag med sig. Men det er klart, at det går hånd i hånd med de initiativer, som man tager fra politisk hånd. Og det første i den forbindelse, det er jo at være ambitiøs og være transparent omkring, hvor ambitiøs man er. Fordi jo mere transparens der er omkring det, jo mere tør man som privat aktør committe sig til den her dagsorden også. Og der har man jo i Europa vist vejen frem, men også i en række lande, hvor man har meldt nationale mål ud for brint. Vi håber, vi kommer dertil også i mere fast form i Danmark gennem den PTX-strategi, der skal udarbejdes her i den kommende tid. Men det er jo i hvert fald det første skridt. Så kan man sige, at derfra så skal man så finde ud af, hvordan man når målene. Og der mener vi jo, at der er nogle midler, der er gode på et tidspunkt, og nogle andre midler, der er gode på et andet tidspunkt. Først og fremmest er man jo nødt til at få sparket det her i gang. Det skal man gøre ved at lave en målrettet indsats for nogle flagskibsprojekter, der virkelig kan vise vejen frem her. Men det er klart, over tid, så skal det her ikke drives af støtte på produktionssiden. Det er nødt til at blive drevet af, at man øger betalingsvilligheden over på aftagssiden. Det kan man gøre på en række forskellige måder, men tanker omkring ambitiøse mandater, hvor man sikrer, at det, som man kan opfylde sit mandat med, rent faktisk er fuldstændig bæredygtigt, det er jo i hvert fald et rigtig godt instrument i den her sammenhæng. Og værd at bemærke er jo også, at i den her kontekst, så er der mange af de her sektorer, der er udsat for global konkurrence. Så de indsatser, man laver på nationalt niveau, er gode, men det kan ikke stå alene. Man er nødt til at kigge internationalt. Det nytter ikke noget, at enkelte lande forsøger at gå forrest og skyller babyen ud med badevandet, om man vil. Så Danmark skal være meget ambitiøse her, men man er nødt til at også kigge i høj grad til EU, når det kommer til at sikre det her fundament for betalingsvillighed. Jeg prøver ikke at sige mere om alle de ord, der står her, for jeg kan også se, at tiden løber. Så... Tiden løber, når man diskuterer et super spændende område. Tusind tak skal du have, Liselotte. Jeg synes, det er et super godt illustration af, hvad noget af det, som vi også skal blive bedre til i Europa, nemlig at sikre os, at de forskellige typer af lovgivning, de rent faktisk passer sammen, og ikke har uhensigtsmæssige konsekvenser. Og noget af det, som jeg ved, lægger den ledende næstformand, Margrethe Vestager, på sinde, er at sikre sig, at konkurrencepolitikken ikke kommer til at stå i vejen for den grønne omstilling. Og det er vi i øjeblikket ved at bede om input på, så det kan jeg kun anbefale, at man giver sit input til. Og vi gør virkelig vores yderste for, at den europæiske politik heller ikke kommer til
at udsætte den europæiske industri for en uhensigtsmæssig konkurrence fra resten af verden. Omvendt, så kan vi jo også se i Europa, at nogle gange, når vi stiller standarder op, så er resten af verden nødt til at følge, fordi hvis man vil have adgang til 460 millioner konsumenter, forbrugere, så kan man rent faktisk godt udrette noget. Så tusind tak, fordi I havde lyst til at være med i den her lille korte overflyvning af Brint. Jeg er i hvert fald i løbet af meget kort tid blevet stor Brint-fan og tror på, at det her det skal nok blive fremtids, både nutids- og fremtidsmusik. Tak skal I have. Ja, tak. Tak.